Hej, jeg hedder Mikkel. Er du fyldt 21 år, skal du have din egen indbo- og ansvarsforsikring. Det er faktisk sådan, at hver femte ung ikke har den vigtige indbo- og ansvarsforsikring, selvom de er flyttet hjemmefra. Jeg hører tit fra kunder og venner, at det er svært at finde plads til forsikringer i deres studiebudget. Hos os har du mulighed for at få månedlig betaling, så du slipper for en større årlig regning. Så er du fyldt 21 år, eller er du flyttet sammen med en kæreste eller roommate, inden du bliver 21, skal du huske den vigtige indbo- og ansvarsforsikring. Du får brug for den vigtige indbo- og ansvarsforsikring i uheldige situationer som tyveri, brand eller vandskade. Ansvarsforsikringen dækker, hvis du skulle være uheldig og blive erstatningsansvarlig over for en skade på andres ting. Spiller du cola i en vens computer, er det nogle trælse penge at skulle af med. Endnu værre er det, hvis man kommer til at køre en fodgænger ned på cykel, hvor man kan risikere at blive afkrævet flere millioner. Har du planer om at opleve verden, måske et sabbatår eller en rejse med vennerne, så er en årsrejseforsikring relevant for dig. Hos Vestjylland Forsikring dækker den i hele verden og inklusiv afbestilling. Mange vælger også at forsikre mobil, tablets og briller, hvis I skulle gå en tur på gulvet. Det er et tilvalg til din indbo- og ansvarsforsikring. Vi sidder klar til at rådgive dig om, hvilke forsikringer, der giver bedst mening, hverken mere eller mindre. Du kan fange os på telefon, chat eller booke et møde. Du kan også gå ind på vores hjemmeside, vestjylland.dk, og tjekke ungdomsforsikringen ud under forsikringer og ungdomsforsikring. Vestjylland Forsikring, det er Mikkel. Hvad kan jeg hjælpe med?